Hej og velkommen til Canada. Velkommen til mit nye sted, mine nye omgivelser. Det er her, jeg skal arbejde og bo de næste mange måneder. Og der er sikkert nogen, der måske er lidt nysgerrige på, hvordan jeg bor herovre, hvordan det ser ud herovre. Så jeg har lavet en lille film til jer, som viser jer mine omgivelser og hvordan jeg lever og bor. Og jeg synes, vi skal starte med det allervigtigste, og det er mit hjem. Og det er lige bagved mig, det er den gule bygning her. Og jeg synes bare, ja, vi skal tage over og kigge på den. Så kom med. Velkommen ind i mit nye hjem. Et hjem, som ikke er topmoderne, men trods det har alt det, hvad man trænger skal og behøver de næste måneder. Et lille køkken herovre med et komfur, og i den blå dunk er der vand. Hvis vi går længere over med hjørnet der, så har vi en dejlig pejs, som skal holde mig varm i løbet af den kolde vinter, og hvor jeg kan nyde min dejlige kop te. Hvad det ikke har i moderne faciliteter, har den i charme og hygge. Hvis vi går længere ind, så kommer vi ind til et soveværelse, en seng og en håndvask og 2 reoler til alle mine ting, eller de få ting, jeg har fået med herover. Og mere trænger man som sådan ikke for at kunne fungere normalt i et par måneder. Primitivt, men hyggeligt og dejligt. Et hjem, jeg tror, jeg bliver rigtig glad for at skal bo og leve i de næste par måneder. Som I måske kan høre og se i baggrunden, så er vi kommet ned til min nye arbejdsplads. Det her er alle mine dejlige nye arbejdskolleger befinder sig. Dem jeg skal have fornøjelsen af at træne op til Iditarod, verdens længste hundløb, de næste par måneder. Og få forhåbentlig en masse dejlige ture sammen med. Og hvis jeg lige vender kameraet om, så har vi herovre på min venstre side alle de søde, dejlige, feminine kvinder. Kvindeafdelingen, som ligger herovre og nyder den dejlige sol, som egentlig ikke er så dejlig, for det bliver alt for varmt til at træne. Herovre på min højre side, så har vi alle de store gutter. Dem har vi flest af i vores hundegård, og det skyldes, at min chef han er en høj stor herre. Så han har brug for lidt stærke gutter, som kan trække. Sådan ser min hundegård ud. Og hvis I kan se det, så er der masser af store huller i, men de bliver dækket til af chefens bobcat på et senere tidspunkt. Det er også her, vi starter ud. Alle vores seler, de hænger her. Og så spænder vi fast til stolpen, og så kører vi ellers bare ud over gårdspladsen og laver et stort sving, og kommer bag hundegården her og kører op mod fjeldet. Så sådan ser min nye arbejdsplads og mine nye arbejdskollegaer ud. I denne hvide bygning bor min chef, dog kun midlertidigt, for senere om et par år flytter han så over i denne fine træbygning, som han er i gang med selv at bygge. Til dagligt så bygger han træhus, gør han kun her i sommeråret for at tjene penge til at køre slædehund om vinteren. Går længere over mod venstre, så har vi The Shop, hvor vi har vores atelier stående, vi bruger til træning. Vi har i den her bygning alle vores hundeudstyr, alt værktøj, vi bruger til at reparere hundehus og slæder, hvad du ellers må gå i stykker. Det handler vi ordner maden til hundene. Det her alt foregår stort set. Det var lige en hurtig rundkig i gårdspladsen. Ja, I undrer jer sikkert over, hvorfor jeg
filmer den grønne bil. Men årsagen er simpel, og det er, at det er min bil de næste par måneder, når jeg skal ind til byen. Byen ligger cirka 25 minutter kørsel herfra, og når jeg skal ind handle, så bliver det denne her dejlige øse. Og bare hør, hvordan motoren spænder. Gammel bil har fået tidens tand, men er rigtig lækker at køre. Automatgear, og det hele går som leje ind til byen. Hvis vi tager et kig indvendigt, sådan ser den så ud indvendigt. Igen kan man se, at tidens tand bærer tydeligt præg på den. Men den har en rat, den har en speeder og en bremser, og så går det ellers bare ind til byen. Mere trænger man ikke. Primitivt, men igen, det fungerer. Der er sikkert nogen, der undrer sig og spørger selv over, hvorfor fanden at jeg tog helt over for at køre slædehunden. Der er sikkert nogen, der vil mene, at det gik rigtig godt at gøre det i Norge, og jeg kunne give dem ret i det. Jeg var rigtig glad for at være i Norge, men nu var det ikke kun for at køre slædehunden, jeg tog helt herover. Den anden grund, den er bag ved mig. Prøv at se på den fantastiske natur, der er. Det er det fantastiske landskab. Det er en af grundene til at også tog herover. For at komme over og opleve det fantastiske syn. Og med de billeder vil jeg bare sige tak. Sige tak fordi I kiggede med. Håber I har fået svar på nogle af jeres spørgsmål. Og så er jeg minder om, at I kan gå ind på min Facebook-profil og se billeder. Der vil i løbet af året komme flere billeder derinde, så I kan se og holde øje med, hvad jeg går og laver. Men indtil da vil jeg bare sige tak herfra.